velkommen til Hjorts herretræning med Prepper Jepper. I dag der skal vi køre lidt på lægmusklen. Det er vigtigt at træne og være klar til at sprinte for fjenden. I dag der kører vi den her. Og vi se hvordan mine cykelben de arbejder, når jeg kører den her. Du tager den op her. Så er det vigtigt at du holder ryggen ret. Kører der bare 120 af de her. Så kan du se hvordan den arbejder lægmusklen her. Så er det utrolig vigtigt for ligesom at holde niveauet op, at du lige har lidt vand, du kan drikke ved siden af. Det var det for i dag. Husk, lægen læger alle sår. Tak for i dag.